Jacobsen er vært, og her er Fup eller Fakta fra 1979. God aften og velkommen til den sjette og sidste Fup eller Fakta. Ja, det er sidste gang, vi mødes om denne gættelej og om vores to duellanter, Svend Kau Jacobsen og Dirch Passer. Situationen er den, at Kau Jacobsen har 20 point samlet sammen gennem de foregående fem programmer, og Dirch Passer har 12. Men vi ser, hvad der sker her. Sidste gang. Og hvem skal i ilden i aften? Ja, det er vel vores to holdkaptajner. Fortæl os. Værsgo, Dirk. Ja, god aften. Jeg så lidt mørk ud, du har på grund af det med pointene, men hurtigt videre. Jeg har her til venstre for mig Margit Boring, maler og tegnerske. Man kan jo næsten ikke åbne et ugeblad uden, så er din skønne strejder en strej, som jo... Det er meget sjovt, fordi du er pige, altså du kan tegne piger, disse pragtfulde, vidunderlige piger, hvor du ikke bare tegner dem som de der tynde der med saltkar, mannequin-typen og det hele. Og det var jo noget, Stig Lommer havde sans for, du er også scenograf. Og jeg kan fortælle dig, det ved du måske ikke, at jeg derhjemme i 20 år, det må jeg gerne sige, ikke, har haft hængende sceneudkastet, eller hele den originale dekoration til Charlies tante, som den får en 3 meter lang, pragtfuld billede, så sådan set er jeg sammen med dig hver dag, uden at du ved, hvad det er. Ja, jeg ved det. Da jeg skulle herud i dag, så sagde min datter, Josefine, skal du være sammen med Margit Boring? Det er jo hende, der har tegnet til Pernillebøgerne, sagde hun. Så der er mange aspekter. På det der... Jeg har været en Pernille-fan der, da. Ja. Ja, nu vil jeg ikke spørge dig, hvad du får, Pernille, men det kommer jo ikke nogen ved. Men på det billede derhjemme, der er der en ræv, og jeg var for nylig her, for få dage siden, inde på en nyåbnet restaurant, som du har dekoreret, eller hvad hedder det? Ikke restaureret, det er nok en restaurant, der bliver. Ja, men det er altså udsmykket, hedder det. Og der er også en ræv, der så jeg en ræv igen, og det er bare lige den, jeg vil hen til Otto, uden at træde i det, men den ræv skulle du gerne have bag øret nu. Når vi går til den lige om lidt, ikke? Det er godt. Jeg forstår ikke. Ja. Og her har vi Hans Sølhøj, hofmarschall. Jeg har lige spurgt, hedder det marschall eller marskal? Men vi siger marschall derinde. Ja. Hos dronningen og prinsen. Men tidligere lå det sådan, at der var noget med en kantmag og en gymnasielærer i Helsingør. Kom senere ind i radiohuset, hurtig karriere, studiekredsleder, programsekretær, programredaktør, programdirektør, generaldirektør, kulturminister, udenrigsminister, og nu er det, jeg er ude med snøren, fordi det må, der må jo ligge en del viden bagved. Og jeg vil gerne lige præsentere mig selv. Jeg hedder altså Dirch Passer, og jeg arbejder inde i Tivoli om sommeren. Og hver gang, når jeg har premiere derinde, så skriver Svend Krag Jacobsen sådan noget, som Dirch Passer scorede som sædvanlig en masse points. Og nu er der altså bare sket det, nu er det ham, der løber med den. Så kort fortalt, ikke? Ja. Tak, Dirch. Og hold B, Svend Krag Jacobsen. Ja, her har jeg på min højre hånd en af mine yndlingsdanserinder, for når hun danser, Jytte Appelsson, så kan det kun gå fremad. Der er nemlig ikke plads bagud på scenen. Og man har aldrig set noget lignende, det tror jeg godt både sige og skrive, men gud ved du, hun kan jo også andet end ikke danse. Hun er student, og det sætter vi vores lid til i aften, for det er jo almindelige danslærerord, vi skal have for os. Men så spillede hun studenter, og vi også opdagede med, at hun var skrubtørset. Og det har jo været lige siden til stor fornøjelse for os alle sammen. Hun er absolut den mest frugtbare tørsede, jeg kender. Der er ikke det, hun ikke kan få til at,
optræde i Riddersand. Om det så er Elsa Græs bliver hun komisk, når hun kommer ud hos hende som marionetdukke. Men hun har også en evne til at indrette sin riddersal som klunkstue. Det så med Svend Knud og Valdemar. Og det var Gud, der så morsomt, at ingen ville have opdaget, at de var brændt igen, hvis de var gået ind i teatret på det tidspunkt. Det var hyldende grinagtigt, og du overrumpler og overrasker os. En gang imellem mod indrømme, kan man måske næsten blive brystholdende over det, men i store hele, så er du altså en af dem, der gør, at det er sjovere at leve og besværligt at skrive om teater. Og så har jeg Cleo her ved siden af, og jeg vil sådan ønske, at hun og jeg var sammen, for jeg har altid ønsket at synge på bærken, og det kunne hun i sin tid, men jeg er hverken stemme, charme og øvre. Du begyndte som jomfru, det gør jo næsten alle piger. Jamen, det var jo især som smørbrød jomfru. Men så kom Gorm, og det var ikke en gammel. Jeg kan tænke mig, han har været temmelig ung dengang, og han gjorde i hvert fald, at du har to sønner nu, så smørbrødsjomfru er du vel ikke. Men derimod er du undsluppet levende fra at være partner med Simon Spies. Han kunne ikke få lagt hende ned, men hun kunne få lagt ham ned. Det var glimrende i en række. I det hele taget, hvor du har været, selv nu i et spøjelseslot med 13 vejr, som jeg håber, du ikke vasker gulv i. Hver dag trives du og har til daglig, og altså gået over isen til at sige ja, Cleo på min venstre hånd. Ja, og så er vi klar til det første ord. Tramse, T-R-A-M-S-E, Tramse, og Cleo starter. Ja, Tramse, og det er vel på en måde både desværre og godt, for det er jeg kendt i mange år. Første gang jeg hørte det, det er cirka 20 år siden, og der havde jeg kendt min gård en halvanden times tid. Og så sagde han til mig, nu elsker jeg dig, for nu er der i hvert fald ikke nogen, der skal tramse på dig. Og det betyder simpelthen at trampe på nogen. Det er et ganske almindeligt ord, som at sige, man tramper på en eller anden. I litteraturen kan man også finde en sætning som for eksempel, skal din skjønne pragt nu tramses under fode. Trampe, værsgo. Tak, Cleo. Og Svend? Ja, jeg synes du ikke, det er et udsagsord. Jeg har da ikke tænkt at tramse på de to tramser, jeg har siddende her, en på hver side. For nu til dags er vi jo friere i sproget, men i gamle dage, der var en tramse noget lignende som en mokker og en taske og en skøjte og en mæfik og en tøjte, eller måske det, som er endnu værre. I dag er det bedre. Det er en betegnelse for kvinder, og jeg vil ærlig og redelig sige, at jeg tror, ordets oprindelse fortaber sig i det dunkle. Men en tramse var i det 18. århundrede en pige, der var let på tråden. Og det er ligegyldigt, hvor tung hun så ellers var. Sagde Svend Krag Jacobsen og Jytte. Ja, jeg vil nu sige, at en tramse, det er et stykke redeligt værktøj, som sømanden brugte, når han splejsede tovværk. For ligesom at holde tovet og rebet stramt under splejsningen, så havde man en lille pind med en skruetvinge i den ene ende, således at den kan fastgøre os, hvor det er belejligt for at arbejde med denne splejsning. Mm-hmm. Ja, det lyder da heller ikke helt galt, hva'? Nej, tramse, er det at trampe, er det en pige, der er lidt på tråd, eller et stykke værktøj, et splejseværktøj? Ja. Yeah. Lad jeg gå og tænke på det. Det kunne minde om en. Ja, den med at trampe på, den tror jeg ikke. Det tror jeg heller ikke. Nej. Den med mæfikken. Den med trampe. Nu kan Svend Krag Jacobsen selvfølgelig mange ord, men alligevel det der. Der er mange inde på Frank Sinatra og, ja. Og The Lady is a Tramp. Ja. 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 Hun, ja, den lady er vel lidt let på tråden. Ja, det er en omstreg. Ja. Men redskabet, hva'? Ja, jeg ved, hvad det hedder i den anden ende. Ja, jeg forstår godt, hvad du mener.
Det hedder nemlig et mærvelspir. Signalet meddeler os, at tænketiden er ude. Revet omkring. Men den der, den handler om den, den kan nå, som revet bliver gjort fast ved i den anden. Yes. I er svært ved at blive enige om noget, kan jeg høre. Trampe. En mæfikke. En tøjte. Et splejseværktøj. Ja, må vi få et bud? Vi splejser her. I splejser og bliver enige. Ja, vi springer ud for at være til søs i jyttefadet derovre. Jytte. Kan det passe, at trampe er et splejseværktøj? Kan. Det var det altså højt og tydeligt ikke. Hvad kan det så være? Hvem sidder med det rigtige? Ja, så må det, nok, så må det nok være den helt umulige. Leo! Her trampede I spinaten. Trampe er at træde hårdt på, at træde ned. 1-0 til hold B. Efter første ord. Vi drager rask videre til det næste.